I dag der vil jeg vise jer, hvordan man kan være flere personer om at styre en source file, en RSPS server, eller måske private server, som hosteren gør det. Normalt er det kun hosteren, som har adgang til den her mappe, hvor alle filerne ligger i, og den eneste, der kan ændre på filerne. Det her det er ikke nogen hack på nogen måde. Altså, du skal have et brugernavn, e-mail og en kode for at kunne gøre det her, så det er kun den, som hosteren eller ejeren af serveren giver lov, eller dem, for I kan være alle de personer, I nu vil have, som skal kunne styre den her mappe og kunne ændre filer, kan komme til det. Så de ting, du skal bruge, er det program, der hedder Dropbox. Det er meget simpelt at gå ind på deres hjemmeside her, som er meget simpelt. Og så trykker du download, og så vil den nok sige, så vil den spørge dig, om du har en bruger, eller om du vil lave en. Og nu har jeg jo så en, og jeg vil ikke til at downloade det igen, men for det er en meget simpel installation og så videre. Så når du har downloadet, kommer der et ikon frem hernede i hjørnet. Du vil så have den her mappe, som hedder public, og du vil nok også have en eller to andre. Men i hvert fald så skal du bruge den af public. Der lægger du så din source file ind, din server ind, som du nok har i formen. Det burde du nok have, når du ser den her video. Så har du så alle dine filer her, hvilket som er online hele tiden, så enhver ændring der sker vil blive uploadet og downloadet på de andres computer, og så den altid vil være live, hvis man kan sige det sådan. Og hosteren, som kører serveren, han kører den bare herfra. Det er sådan set sådan det fungerer, og så kan alle andre også alle andre kan også ændre på de her filer, som er i den her. Og på den måde, som jeg sagde, at det vil blive uploadet og downloadet på de andres computer, og den her proces tager 4 sekunder. Så hvis du ændrer et eller andet, så tager det 4 sekunder på det cirka. Måske mindre, eller måske lidt mere. Men i hvert fald så tager det ikke særlig lang tid, før det når ud på de andres computer, og før de vil tage det som om, at det bare altid var sådan. Og som om de selv har ændret det, fordi at det bare ligger i en map, det her. Du kan finde den her map her ved at gå til den her Dropbox, så ligger det her som en ganske almindelig map. Og alligevel så bliver det uploadet. Det er et meget smart system det her, og nu er jeg ikke selv hoster af min server, jeg ejer server, og jeg er main owner af min server, men jeg hoster den ikke selv. Det gør CO-owneren. Du kan se, så ligger min server også herinde, og jeg kan, nu hvor jeg ikke selv hoster den, så kan jeg stadig ændre den, for jeg er coderen af den her server, så det er sådan rimelig vigtigt, at jeg nu har adgang til de her filer, og så jeg ikke skal til at sende dem til ham hver gang, og han skal til at downloade dem. Hvis jeg skal bruge tid på det her, så sker det hele bare automatisk hver eneste gang, jeg lukker et dokument ned, eller hvad jeg nu har ændret. Så sker det hele automatisk. Så det er meget smart det her, men hvis nu der skulle være noget, I ikke har forstået ved det her, hvis I ikke kan få det til at virke på nogen måde, så send mig endelig en besked, læg en kommentar, gør noget, kontakt mig, så skal jeg med glæde hjælpe jer. Så, jeg håber, at det har hjulpet jer.